Jordan. Jamen det er sådan, vi starter der med, jeg siger Dorte. Ja, det er okay. Godt. Dorte, nu sidder vi her, det er sidste dag. Vi sidder hernede ved stranden og kigger ud på det her elskede indiske ocean. Hvad tænker du lige nu, her, hvor der er 2 timer til skib? Jeg tænker, at det har været helt vildt, at vi har fået lov til at opleve det her. Kontrasterne er jo kæmpe på denne her tropeø. Og så har det været vildt fedt at opleve noget af det, som Katinka har været i 4 måneder. Jeg kan godt forstå, hvis det bliver svært for hende at komme hjem og fortælle om, fordi det er virkelig på mange måder vanvittigt. Og vi har set en lille fly af det, og vi synes også, det er vanvittigt, alt det, vi har oplevet hernede. Yes. Jamen skal vi så ikke vise nogle af de klip, vi har haft med i vores tidligere videoer, der viser både stranden, men også det lokale samfund, som vi også er gået igennem nogle gange for at vise, hvor forskelligt det er hernede. Vi samler alt det, vi har. Alt det, vi har, samler vi sammen. Og så skal vi lige se det, vi sidder og kigger på lige nu. I put my life into my job and I know I'm in trouble. She manipulate my love, I know holy and I know that kebo. Like the baba fry, oh, my eye, oh, don't cry, oh. Why you say I did nothing for you when I for do